Vi har mange udfordringer foran os. Vi har mange udfordringer foran os. Det har været en udfordring for de fleste af os. Det har været en udfordring for de fleste af os. De fleste allergier over for fødevarer begynder i første leveår. De fleste allergier over for fødevarer begynder i første leveår. Kan vi begynde forfra? Kan vi begynde forfra? Jeg bliver nødt til at starte forfra. Jeg bliver nødt til at starte forfra. Om vinteren er vi nødt til at fodre fuglene. Om vinteren er vi nødt til at fodre fuglene. Jeg fodrer min hund 2 gange om dagen. Jeg fodrer min hund 2 gange om dagen. Han ringede på dørklokken et par gange. Han ringede på dørklokken et par gange. Han ringede ikke, så jeg blev urolig. Han ringede ikke, så jeg blev urolig. Hun virker urolig. Hun virker urolig.